Wolf. Det startede i år 2013, da jeg første gang troede, jeg skulle i retten. Men det er anderledes tider, vi må alle sammen se at komme videre. For jeg håber på, at I alle må forstå, det eneste jeg vil opnå er at give musik, der lyder fedt. De sagde til mig, at jeg skulle stoppe, mens lejen var god. Men det var der, jeg ikke forstod, hvorfor jeg ikke kunne blive ved med at skrive om det, jeg synes er fedt. Er det fordi jeg kan finde ud af noget og bliver ved med at kæmpe for en pladekontrakt, mens du sidder derhjemme og rykker med på min takt? Det var så lidt. Håber på at tjene penge, det kunne være fedt. Så meget pænt, meget, ikke kun lidt. Men som morgenen gik, fandt jeg ud af, jeg hader uærligt musik. Jeg er ikke en pivskid og kan sagtens forsvare mig. Men lad mig forklare dig, hvad der sker, når karma det rammer. Jeg er en skizofren, lever med en aggression ude på trøjen. Og det føles som om at være nøgen. Når først jeg har mistet min kontrol, så handler det helt om vold. Så til jer som ikke kan fordrage mig, tag en pille eller kig den anden vej. Wolf, hey. Ja, hallo? Er det Wolf? Hallo? Hallo? Er det Wolf? Jeg kan ikke høre noget. Fucking killing, mand.